Kære venner, rigtig hjertelig velkommen til hos Peter Kjærs Whisky Skole. Jeg hedder Peter Kjær, og i dag skal vi tale lidt om modning af whisky. Modningen foregår på fade. I Skotland foregår det på egetræsfade. I Irland foregår det på fade af egetræ eller andre træsorter. Så der kan man fremælske en masse andre smagsnuancer, end man kan i skotsk whisky. Så det er fantastisk, at de to ting skiller sig ud fra hinanden på den måde. Og modningen er vanvittigt vigtig. Det giver minimum 70% af det endelige resultat i den whisky, vi drikker i flasken. Vi modner enten på fade af amerikansk hvide eg. Det er 90% af de fade, der ligger i Skotland i dag. De er lavet af amerikansk hvide eg. Og så bruger vi europæisk eg, som typisk er rød eg, og det giver nogle helt andre karaktertræk i whiskyen. Tit vil det være sådan, at den whisky, vi drikker, er en blanding af de to fadtyper. Overvejende vil det være amerikanske hvide egetræsfade, fordi det er som nævnt 90%. Hvad er det, der sker, når vi modner whiskyen på vores fade? Jamen, for det første kan du betragte et whiskyfad ligesom en tepose. Hvis du laver en kop te, første gang du bruger teposen, så får du rigtig meget smag. Anden gang lidt mindre, og tredje gang mindre igen. Og så skotske og irske whiskyfade. Vi bruger dem typisk 3 gange, eller op til 40, eller måske endda 60 år, alt efter hvad der kommer først. Når sådan et fad så ligger og hygger sig i sit lagerhus, så sker der det, at temperaturen den stiger og falder i lagerhuset. Når temperaturen stiger, så vil træet udvide sig, og når træet udvider sig, så sker der det, at den væske, der er inde i fadet, den vil blive presset ind i egetræsstavene, og når temperaturen falder, træet trækker sig sammen, så trænger væsken tilbage ned i egetræsfadet. Så det er den her tur ind og ud igennem egetræsstavene igennem mange, mange år, der giver os en masse fantastiske karaktertræk i whiskyen. Nogle fad er kraftigt ristet på indersiden, og hvis man har sådan en ristet overflade her, så vil det sorte, det brændte, det forkullede, det vil virke som et kulfilter. Så det her allerinderste lag i fadet, det vil kunne fjerne nogle uønskede smagselementer i råspritten, og når vi så trænger længere ind i egetræsstaven, så får vi nogle dejlige smagselementer. Det kan være vanilje og karamel og friske frugter, hvis det er amerikansk hvide eg, og det kan være tørrede frugter, og det kan være valnødbitterhed, hvis det er europæisk eg. Yderligere sker der det, at der fordamper ca. 2%. I gennemsnit regner vi med 2% fordampning om året på skotsk og irsk whisky, og det hedder englenes andel. Så hvis du tager en 12 år gammel whisky, så er der faktisk allerede efter 12 år fordampet 25% af fadets oprindelige indhold. Hvis vi tager en whisky, der er 21 år gammel, jamen så har vi fordampet 40% af det oprindelige indhold. Og hvis vi har en gammel whisky på 40 år, jamen så er der faktisk fordampet hele 75% af fadets oprindelige indhold. Så derfor koster gammel whisky lidt mere end den unge whisky. Yderligere så sker der det, at væsken på indersiden af fadet, det er jo en kombination af vand og alkohol, og der fordamper ca. 1% alkohol fra fadet over en 3-årig periode. De her tal skal tages med et gran salt, fordi det hele afhænger af kvaliteten på det fad, vi har whiskyen liggende på. Det afhænger af mikroklimaet, lagerhusets omgivelser, og det afhænger af temperaturer. Så tag det lidt med et gran salt, men det er i grove træk, hvad der foregår under modningen, som giver os det fantastiske resultat. 70% af det endelige resultat er simpelthen modningen. Hvis du synes, de her videoer har været interessante, og du gerne vil fordybe dig mere i emnet skotsk whisky, så kan du købe min whiskybog. Der går jeg langt mere i dybden med emnerne. Den kan købes enten inde på min hjemmeside hos bindestreg peter.dk eller i butikken på Valby Langgade 30A. Tak for nu.